Godt, vi er kommet til Nordkysten. Vi har det lys deroppe. Og det er simpelthen årets korteste dag. Det er vintersolværv. Og vinden er god. Der er dejligt sygt, som vi måske allerede kan se. Så vi glæder os til at komme ud. Min makker han er allerede ude i vandet, så nu vil jeg hellere skynde mig at komme ud også. Jeg har taget nettet med i dag, så forhåbentlig kan man fange en lille øre. Man må jo godt tage torsk op, men det der er faktisk værd med, fordi jeg synes, der skal have lidt fred. Vi mangler torsk i havet, så de får lov til at blive, hvis jeg ser nogen i dag. I stedet vil jeg se, om jeg kan finde lidt havørred, måske nogle varer også, eller tunge eller et eller andet lækkert. Og her er jeg altså lige hoppet i vandet og fumler lidt med det hele. Og inden for ganske få sekunder ser jeg allerede en havørred. Problemet er, at jeg er bare ikke nettet fremme, så jeg bliver sådan nødt til at backtracke lidt og prøve at få fat i nettet. Men da jeg får fat i nettet, så er havørreden desværre væk. Jeg leder lidt i området, men jeg finder den ikke igen. Og her spotter jeg altså så en rigtig fin pikvar. Men nu har jeg nettet fremme, fordi jeg jo missede en havørred tidligere, så siden da har jeg bare svømmet med nettet hele tiden. Og nu bliver jeg nødt til at lægge nettet væk for at få fat i den her pikvar. Okay, så har vi altså en pikvar. Og en fin størrelse her. Den lå bare, den gemte sig ikke engang. Men det er perfekt. Dejligt nemt. Ganske flot fisk. Så jeg er glad og tilfreds. Jeg har set en fin havørred. Det var nok kun lige 40 cm. Den nåede jeg sikkert forbi nettet. Men den var heller ikke kæmpe stor. Men så ligger der så bare en pikvar. Og så vi måske ved fra forrige video, så er det altså min første pikvar, som jeg har taget med hjem. Ellers så har det ikke været store nok. Så jeg er altså rigtig glad her. Det er dejligt. Yep. Det er en lille rygmøde her. Men den er ikke stor nok.
Hvad så, Peter? Jeg har fået en pigvarmskrumme. Ah, det ved jeg ikke. 1 kilo måske. Ja, jeg har set 3, de var for små. Ja. Den er heller ikke kæmpe, den her, men den er fint, vil jeg sige. Det var godt. Men jeg har ikke set flere havre. Okay. Så jeg har givet op for dem. Ja, jeg har ikke set. Nej. Hvornår vil du op? Skal vi tage det lidt nu? Hvor lang tid snakker vi? 20 minutter, en halv time. Ja, lad os gøre det. Prøv det, du siger til, eller rejser op og lyser på mig. Ja, ja, det var i orden. Ja. Det der, det ligner her. Helt klart 1 kilo. Hvad siger du? Jeg siger, det ligner helt klart 1 kilo. Ja, det tænker jeg også. Det tænker jeg også. Den er udmærket. Også udmærket. Den jeg tog, den skulle jeg ikke have taget. Jeg synes altså ikke, jeg ser så stor som dig. Og det er faktisk en rødspil. Ja. En lille rødspil. Ja, eller leps måske. En blanding. Ja.